Hej, den her video går ud til de sødeste kollegaer i byen. Jeg vil lige vise, hvordan man kan få lektiebøgerne til at blive vist her på ens forside, ligesom man kan se, de er her ved mig. Hvis man går i admin og mine indstillinger, og så indstillinger for personlig forside, så kan man her vælge nogle forskellige ting, man kan abonnere på. Først og fremmest så skal man ind og abonnere på de lektiebøger, man gerne vil have frem. Så markerer man her de lektiebøger, man gerne vil have. Og her skal man altså, hvis man vil markere flere, så kan I se, så skal man holde Ctrl-tasten nede, mens man klikker på dem, man gerne vil have. Så hvis jeg vil have flere, så gør jeg det på den her måde, mens jeg holder Ctrl-tasten nede. Det vil jeg ikke, for jeg vil kun have 8. og 9. stadigvæk. Og så når man har valgt det, man gerne vil have, så trykker man gem. Så skal man så have valgt, at de skal vises på forsiden også. Så skal man på forsidens elementer. Og der kan man se herovre i venstre kolonne, der er der nogle ting, der ikke bliver vist. Det der står i den her kolonne, det er elementer i venstre spalte, og de ting der står her, det er elementer i højre spalte. Og her kan man se, at jeg har dagbøger, og dem skal man altså have trukket ud herover fra. Så hvis jeg vil have vist transportmappen, så kan jeg trække den derhen, hvor jeg gerne vil have den. Når tingene er, som I gerne vil have dem, og den rækkefølge I gerne vil have dem, så trykker I gem. Og så kan man gå tilbage til forsiden, og så skulle man altså gerne have fået dagbøger. Man kan gøre det samme med klasselogbøger og så videre. Ja, det var det hele for nu. Hej!